today. Thank you.
Er I dygtige? Er I dygtige? Ja, men I er så dygtige. Kom og du også. Du er dejlig. Ja, du er dejlig. Det var så fint. Ja, det var så fint. Ja, det var så fint. Ada. Ja, de er dygtige. Du er dygtige. Ja, de er dygtige. Ja, jeg er så dygtig. Ada. Ja. Uha, det er så stor spring i dag. Ja. Og se herlige. Ja, I er så fine. I er så fine. Ja. Jamen, I er så fine. Og I er så fine. Ja, det var så fint.
Skal vi ikke gå ind igen? Det er så koldt. Jeg vil bare være ude og slås. For halv af mig, vi går ind. Er det en hyggelig bamse? Ja, det er det. Jamen, det er bare lige sige et ord. Så er I her som lyn. Og det duer jo ikke rigtig, vel? Nej, så kan man jo ikke filme jer. Ja. Nej, det er der ingen, der kan se noget af. Men I er søde alle sammen.